Massa Copenhagen! Altså, det er jo en virkelig ægte, flot sal. Nu kan vi få lov at slå værmøller ud over det hele, og bare fylde helt vildt meget, og sådan kæmpe store armbevægelser herinde. Det er også for det der med, at man kan være så mange mennesker samlet om det her, eller sådan. Det er jo helt vildt. Jeg glæder mig så meget til, at det skal ske herinde. Jeg glæder mig til at se jer. Please kom herinde i KB-hallen. Det bliver kæmpestort.